chiller lige på sangen, er det for Hvad, Pusse? Hvorfor sidder du her og græder? Hej, super yndlingsveninde. Det er bare fordi, at Anders har skrevet på Facebook, at vi ikke er sammen mere. Anders? Ja, min Facebook-boyfriend, Puss. Og jeg har skrevet så meget personligt til ham, som mit navn og min alder. Og jeg vil bare så gerne have en kæreste. En rigtig kæreste. Og jeg elsker ham bare så højt. Sagde han noget om, hvorfor? Kun at han ikke synes, det var et personligt forhold, vi havde. Og jeg har ligesom prøvet at gøre det personligt. Ja, du har gjort dit. Og som Jan Pytling engang sagde, man kan ikke forlange mere en person, end det personen selv vil. Emma, du er sgu klog, skær. Hvem er Jan Pytling? Det er sgu da verdens bedste landstræner for Danmark, mand. Okay. Jeg kom faktisk for at fortælle dig noget lidt vigtigt. Fortæl frit fra nærerne. Ej, hvor er jeg glad for at fortælle dig lige, hvad jeg gerne vil. Selvfølgelig. Hvad så? Jeg er gravid. Gravid? Så med det hele, altså? Ja, det tror jeg da nok. Nå, for så. Og hvem er den anden? Den anden? Ja, altså, skat. Hvem har du været sammen med? Jeg har været sammen med Charlotte. Det er sgu nok ikke en, skal du se. Nå, jamen, så har jeg kysset Søren og Karsten og Henrik og Bernd og Bjarne. Nå, men så længe du kun har kysset med dem, så er det sgu nok heller ikke dem, skal du se. Nej. Jamen, så har jeg været sammen med Thomas. Men vi har altså kun haft sex én gang. Én gang? Ja, det kan man sgu heller ikke blive gravid af. Nej, vel? Og ved du hvad? Som min mor alt. Og jeg har endda tænkt på at tage p-piller, mand. Ja, og ved du hvad? Som min mor altid har sagt, det er sgu tanken, der tæller. Ja, det er nemlig rigtigt, mand. Skal du have et glas? Ja, hvis du giver. Ja, du åbner. Hvor Hvad fanden? præcis! Hvad så, mand? Kæft, mand. Jeg har lige været nede og træne, mand. Nede i fitness, eller hvor? Hvad snakker du om, mand? Nej, mand. Sgu da nede i klubben. Jeg træner i FIFA. Ja. Okay. Jeg har skide ondt i mine tommelfingre, mand. Det mand. Okay, det skal også bare på swag, mand. Ja, det er totalt, mand. Hold kæft, mand. Hende der Helle. Hun er eddermame for mærkelig, mand. Hvem fanden er Helle? Ja, Helle Thorsen Schmidt, mand. Hende Danmark. Du ved, hende der bestemmer os. Danmarks borgmester, mand. Det er sgu da ikke Helle. Det er sgu da Lars Løkkesen. Hvad snakker du om, mand? Det er det sgu da ikke. Han blev da stemt hjem ved sidste ø-råd, mand. Okay, nice nok. Men hvorfor er det så lige, hun er så mærkelig, hende der Helle? Ja, hun kan ikke lide solsystemet, mand. Kan hun ikke lide solsystemet? Nej! Jeg ved ikke, hvad der sker, mand. Jeg synes, det er totalt for swag at kunne sætte det på folk taler og sådan at strøm ned og det der shit der, mand. Okay, nice. Du tænker sgu også så meget, og tingene gør da ikke det? Det er, men sådan er den ligesom også opdraget, ikke? Altså som sådan, med sådan en stor tænkesans, ikke? Så. Ja, det tror jeg sgu på dig. Ja.
Fordi hvis man har et solsystem, ikke også? På alle tagene i Danmark, ikke også? Ja, så vil forureningen i verdenshavet være meget mindre. Hvad snakker du om, mand? Ja, alt det strøm, vi bruger på at snakke i mobil og spille FIFA, ikke? Ja, det gør simpelthen, at Grønland det bliver mindre. Hvad snakker du om, mand? Bliver Grønland mindre? Ja, Hvad så med alle de der truede dyrearter der, mand? det er der sgu ikke nogen af på Grønland, der er sgu bare is i det, mand. Hvad snakker du om, mand? Der er sgu da mange truede dyrearter på Grønland, mand. Der er sgu da både isbjørne og de der totalt kilutte dansebjørne deroppe, mand. Er det rigtigt? Ja, Hvad er så, drenge? Er I klar til party? er du klar, mand? Vi skal bare ud og have sommermål. Ja, rolig nu, Daniel, det styrer for hårdt. Hey man, guys, what's going on here? Der står, at Gustav fra TV er besat. Hvad snakker du om, mand? Det ved alle sgu da. Slap dog af, smarte. Jeg troede sgu da bare, han var homoseksuel. Ja, jeg tror ikke, at du er københavner, mand. Det er sgu da det samme, mand. Er det sgu da ikke. Når man er homoseksuel, er man til begge dele. Nej, prøv lige at høre her, præcis, ikke? Altså, når man er homoseksuel, ikke? Ja. Så ved min fat Ole det her. Hvad snakker du om, mand? Hvis man er til begge dele, ikke? Så hedder det altså konservativ. Hey! I skal lige høre den fedeste sang, jeg har fundet til jer. Er der noget, vi kan danse til? Ja, det er det. Er I klar? Så ser vi bare skrue op for den. Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유하는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 발전 있는 여자 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 여 선어해 커피식 인도전에 원작해준 선어해 밤이 오면 심장이 터져나야 선어해 그런 선어해 Gangnam Style.